starter dagen med solopgangen over Lillehav, som er den inderste del af Augustenborg Fjord. Vi skal først se på nogle af de fugle, vi kan træffe ved Lillehav og på fjorden. Senere skal vi opleve efterårsfarverne i Augustenborg Slotspark og i Augustenborg Skoven, som ligger i forlængelse af parken. Og mon ikke, vi også lige runder en berømt tegneseriefigur med overnaturlige kræfter. De faste vintergæster, troldænderne, er for længst ankommet til Lillehav, som siden 1956 har været beskyttet som vildreservat. Danmark er et vigtigt overvintringsområde for troldænderne, der har taget turen hertil fra det nordlige Skandinavien og Nordrusland. Trollanden har en karakteristisk nakketop, og hannen kendes på sin sort-hvide krop, mens hunden har en brun fjerdragt. Svaneparret foretrækker også Lillehav, som på grund af dæmningen til dels er en sø. Her renser de fjerdragten, og vi kan se de afpælede fjer sejle rundt i vandet som små hvide både. Den gråstrubede lappedykker, iklædt sin vinterdragt, er kommet omkring for at snuppe et par lækre fisk. Lappedykkeren lever af småfisk, snegle, padder og vandinsekter. Lappedykkeren foretrækker at være i småsøer med sivbevoksning. Et af lappedykkerens kendetegn er, at den sorte kalot er trukket ned over øjnene. En anden sikker vintergæst er også ankommet. Det er stor skalleslure. En stor del af bestanden fra det nordlige Skandinavien og Rusland kommer hertil om vinteren. Skallesluren foretrækker det åbne vand i fjorden, og havne har en særlig tiltrækningskraft. Hannen kendes på sin svagt laksefarvede hvide fjerdragt, mens hunden har en mørkebrun hals. Skallesluren yngler kun få steder i Danmark, men et af stederne er i Sønderborg-området. Da storkommunerne blev til, fik hver kommune en fugleart eller en blomst tildelt, som kommunen blev forpligtet til at tage særlig vare på. Stor skalleslure blev Sønderborgs adoptivbarn. Stor skalleslure yngler naturligt i hulrum i træer, men da disse er blevet en mangelvare, er der opsat 75 redekasser i kommunen. Som et resultat af indsatsen yngler en stor del af den danske bestand af stor skalleslure nu i Sønderborg-området. Skarven fisker i både Lillehav og fjorden året rundt. Selvom skarven er en flittig fisker, så er dens fjerdragt mærkeligt nok ikke vandskyende, og man ser den ofte sidde på pæle med spredte vinger, eller som her på en sten, for at tørre sin fjerdragt, inden den er klar til næste fisketur. En skarv spiser en 300-400 fisk hver dag, så den er en ikke vældig konkurrent til fjordens fiskere. Fiskehejren ser man ofte stå i sivkanten, både i fjorden og i Lillehav. Her er den dog fløjet ind til dammen ved Augustenborg Hovedgård. Ofte ser man over fjorden store flokke af grågæs, som morgen og aften trækker mellem restepladserne og forageringsstederne. Augustenborgstien bevæger vi os ind i Augustenborg Slotspark, som ligger smukt og indbydende ned til Augustenborg Fjord. Slotsparken er nu ejet af Sønderborg Kommune, og der er dermed sikret fortsat offentlig adgang til hele parken. Slotsparken blev oprindeligt anlagt med lave hække, parterrer, figurer, snorlige grusstier og en triumfbue. Siden er parken omlagt til en romantisk have i engelsk stil. I parken er der mange sjældne og bevaringsværdige træer.
ligger en høj, som mange tror er en gravhøj, men det er en ishøj, som bliver brugt til opbevaring af isblokke fra fjorden til brug for husholdningen på slottet. Som også ejes af Sønderborg Kommune, hvor man nu Augustiana Kunstpark og Kunsthal. I denne del af parken finder man, lidt gemt af vejen i skovbrynet, en skræmmende og fascinerende grøn skulptur af tegneseriefiguren Hulk. Området, som vi kalder Augustenborgskoven, var oprindeligt en del af Slotsparken. Fra parkområdet og ned gennem skoven løber tre parallelle lindeallerer, som er af stor kulturhistorisk værdi. Den midterste allé er en del af en midterakse, som på en 1,5 kilometer lang strækning løber fra Slotsallé gennem parken og alléen helt ned, hvor alléen munder ud i fjorden. Skoven er statsejet og er udpeget som Natura 2000-område, specielt med henblik på at beskytte de gamle løvskove. Skoven har i mange år været udlagt til plukhugstdrift, hvor bevarelse af de mange gamle træer har været prioriteret. Skoven er nu yderligere udpeget som en såkaldt urørt skov. Urørt skov er en skov, hvor skovdriften helt er ophørt. Ofte vil der gå årtier, inden man fuldt ud ser virkningen af den ophørte skovdrift. Men da skovdriften i mange år har været foretaget skånsomt, ligner skoven allerede en gammel urørt skov. Karakteriseret med mange store gamle træer samt naturligt væltede stammer, der langsomt går i forrødnelse. Det fremmer en stor biodiversitet og skaber liv for insekter, fugle og svampe. En rodet skov, vil nogen mene, men en spændende skov at gå på opdagelse i. Den oprindelige lystskov har i dag stor rekreativ værdi. Ser man nu kun sorten nul og sol.
startede denne smukke og farverige efterårsdag med solopgangen over Lille Hav, og dagen afsluttes passende med en flot solnedgang ud over Augustenborg Fjord. Thank you.